og så går I. Jeg vil anbefale, at I tager sko på. Sko på. Jo, altså vores hus er der, altså, det er så vejen, så jeg føler, at det er i den der... Det er længere op ad Kærgårdsvej, det der. Det var, okay, hushave, og det var vores vej, og så er det den vej. Der skal jeg sko på. Nå, måske er det Bobo. Ja! Og husk, sådan noget her. Jeg tror også, jeg ved, hvor opgaven er der. Okay, så held og lykke. Godt. Vi ses om lidt. Bye! Ja, okay. Vi løber. Det er den der vej. Altså, Skal jeg løbe? Ja. Ikke så hurtigt. Ikke så hurtigt. Kæft, mand. Lad os se. Opgave 1. Kan du... Ja, jeg er... du kameramand. Opgave 1. Hvad hedder Danmarks statsminister? Mette Frederiksen. Mette Frederiksen. Kom. Løb tilbage til huset. Mette? Tilbage til huset. Ja. Hold kæft, mand. Det var godt fundet. Stadigvæk øv. Hej Belle. Hej. Hej Smukke. Hej. Den er lige her. Den er her. Kom mig. Hvad var det så bange for? Ja, okay. Nå, så skal I løse opgave 2. Hvad står der? Mormor Lone og farmor Bjerget skal køre sammen til Helsingør. Vi skal køre 50 km, og i alt kører de 50 km i timen. Hvor lang tid tager køreturen? Mormor Lune, farmor Bjerget skal køre sammen til Helsingør. 50 km i alt, og de kører 50 km. Hvad? Men jo skal den ikke, De skal køre 50 km i alt, og de kører 50 km. Men hvad? Er det ikke det, skulle da... Det skulle da et trickspørgsmål. Nej. Skal den? Er det ikke... Jo, er det. Hvad skal den? En time? Hvad skal den? Det er fuldstændig rigtigt. En time? Ja, en time, ja. Ja. For de kører 50 km i timen. Klogere end mig her. Nå, det er flot, Pia. Super godt. Okay. Nu får I ledetråd nummer 2. Jeg henter opgave 3. Rød måtte af plastik. Nej, altså, jeg. Ja, nu er vi gået allerede på det. Nå ja. Emma, kom. Den der røde måtte er jo ved... Kom, Emma. Lige ved... Nu får I lige den sidste der. Hey, drenge, den kan I godt, den her. Opgave 3. Peter Christian holder med FC København. Der er 11 spillere på banen og løber hver til 2 kilometer under en fodboldkamp. Fordi de er sovende og i dårlig form, hvor mange kilometer løber spillerne i alt under en fodboldkamp? En halv kilometer. Nej, læs hvad der står, ikke? Så der er 11 spillere. Og de 11 spillere, de løber hver især 2 kilometer under en fodboldkamp. Nå. Så hvor meget løber de i alt? 22. Ja. Korrekt. Opgave 3. Nej, det er en ledtråd. Så det er noget, der fortæller om, hvor skatten er. Det er den sidste ledtråd, I får. Et sted, som mor og mor Malene meget sjældent kommer. Så et sted, som mor næsten aldrig kommer. Rød måtte, og så er der edderkopper og spindelvæv. Hvor er det? Det er Den der røde måtte er lige, når man går ud af haven.
Kom. Ej, overhovedet lov. Ja. Du var bare lige... Ja, jeg vidste ikke, om det havde lov til at rette overhovedet. Er det ikke det, der var? De har fået alle ledtråde, men de har ikke fundet det endnu. Jeg kan mærke, det bliver lidt varmt nu. Nu bliver det varmere. Nu er det varmt. Nej, nu er det lidt koldere. Virkelig, det er ikke den her. Hvad nu hvis det her? Hvad er der derinde? Er der en rød måtte derinde? Der er en rød måtte? Ja, og spindelvæv og edderkopper. Ja, det er den. Og hvor tit er mor herude? Wow. Der var den! Yeah! Yay. Så flot! Ja. Yeah! Coco, skal vi sige noget? Du må spise. Du må spise. Når din hund, jeg tager den. Ja.